hopper. Hvad er det, du kan se? Så det er, hun hopper, sætter sig ned på numsen og kommer op og står på benene. Kan du både sætte dig ned og komme op? Så er det. Jakob. Kom, løb, Jakob. Først er på knæ, Jakob, der vælter du i en mormor. Nu skal I se, Silke lave noget. Kom Silke. Prøv du Silke. Der, Silke. Nej, sæt dig ned, Flør. Flør, ned og sidde, så skal I se, hvad Silke kan. Ja, Flør, ned og sidde. Sådan, ja. Prøv så, Silke. Ja, se, nu sidder det ned. Kom så. Så skal vi se Silke lave. Nu skal det være nu, Silke. De kan ikke blive ved med at vente. Jens, kom herover, Jens. Kom. Så. Kom så. Herud, for ellers så kan du ikke. Ned og sidde, Jens. Ja, sådan. Kom sådan. Bare hop, Silke. Ej. Det kan jeg ikke. Ja, kunne I se, hvad I skulle lave? Sådan, og lave det ligesom Silke. Ej. Jeg kan godt gøre det igen. Den bare sætter jeg ned. Kan du også gøre det? Du sætter på numsen. Ja. Og hun kan også bare det her. Fordi alle sammen sætter sig med. Fordi jeg sætter ned. Ikke så tæt. Jeg vil gerne vise dig, hvad kun Flør kan. Kun Flør kan? Jeg tror, vi skal. Hvad kan Flør? Ja, hun hopper op, så løfter hun benene. Hun kan kun det, og hun kan kun hoppe på en. Hun kan ikke kun det. Hun kan ikke det der med jakkor. Hun kan ikke det der. Men kom ned, og så ned, og så nej. Hej, Jens. Jeg synes, det er sjovt, når jeg hopper.